Rosa Marie. Hvilken klasse går du i? 5. A. Hvilke smage har I? Vi har ananas og jordbær, og i morgen får vi nogle andre smage. Får I smagsprøver hver især? Ja, vi har fået lov til at smage nogle af dem. Hvad er det bedste ved at være på bolsje? Det bedste, det er nok, at man er sammen med rigtig mange, og at det er også virkelig sjovt at lave bolsjerne. Hvad er det værste ved at være på bolsje? Det ved jeg faktisk ikke, hvis man brænder sig. Det er virkelig irriterende. Ja. Hvad hedder du? Liva. Hvilken klasse går du i? 8. X. Hvilke smage har I? Lakrids, jordbær og ananas. Får I smagsprøver hver især? Altså det er forskelligt. Dem, der sådan ikke virker for os, hvis vi nu ødelægger noget, så kan vi bare spise det, så du styrer det sådan set lidt selv. Hvad er det bedste ved at være på bolsje? Det er nok, at der er så mange personer i forskellige aldre, så du lærer bedre at snakke med dem, der er ældre end dig, og også at være sammen med dem, der er yngre end dig. Hvad er det værste ved at være på bolsje? Det er nok, hvis du brænder dig. Det gør pænt ondt. Now we're singing about the love and all the things we had. We're up, we're down, but we're never giving up. A girl is on the way and find me. I will do the same for you, trust me. Now you love me is a power. Stay here 24 hours, baby. Think about me now, and I'll give you everything you wanted. I'm still in love with all your perfect body, and I can still love. I'm still in love with all your perfect body, and I can still love. I'm still in love. I'm still, now we're singing about the love and all the things we had. We're up, we're down, but we're never giving up. A girl is on the way and find me. I will do the same for you, trust me. They love me as a power. Stay here 24 hours.